Jeg hedder Jesper Søllingbo Jensen, og jeg er driftleder her på Gartneriet Markhaven, hvor jeg står for agurke- og tomatproduktion, klimastyring, vanding i samspil med gartneriets ejer. Det er kompliceret at vande i jord. Der skal vandes ret præcis, og der skal vandes lige til grænsen af, hvad jorden den kan rumme af vand hele tiden, for at vi får det optimale udbytte ud af vores produktion. Det har været en rigtig god oplevelse at arbejde og implementere SoilSense jordsensorer her på gartneriet. Specielt er jeg meget glad for brugerinterfacet, altså den del, hvor jeg kan gå ind og se mine data, både grafisk og opsummeret over tid. Det er let tilgængeligt, og jeg oplever fra gang til gang, jeg logger ind, at der også bliver programmeret nye funktioner ind. Og det har været rigtig, rigtig fint. Næste skridt i forhold til at bruge sensorerne fra SoilSense til at underbygge min vanding vil være at få flere målepunkter ind i drivhuset. Gartneriet er delt op i nogle felter, som er så store, at når jeg ligesom udløser en vanding, så er det op til 16.000 planter ad gangen, der bliver vandet på samme tid. Og derfor kunne flere sensorer på sigt også være med til at lave et endnu bedre beslutningsgrundlag, når at det er så store sektioner ad gangen, der bliver vandet på samme måde.